Og rigtig glædelig jul derude. Velkommen til et julefrokostmusik. December i år. Det er jo fantastisk, ikke? Nu må I sige, hvis at lyden ikke går igennem ud hos jer. Jeg sidder bare og spiller et nummer, jeg har fra mappen. Og jeg tror, sidste gang, jeg spillede instrumentalt, der stoppede jeg ved J. Eller L, eller sådan et eller andet. Jeg er i hvert fald kommet til L, og den spiller jeg bare lige så stille videre fra ned mod A. Men hvis nu I kan huske en eller anden julesang, som I mener, jeg godt kan, så prøv lige at spørge efter den. Det er altså helt okay. Men det er julemammen, der ligger her. Og rigtig god fornøjelse. Thank you.
Ja. Og du er også uheldig, Christian. Driving Home for Christmas, det er nok en af de eneste, jeg sådan set ikke jo, jeg har den, men jeg har aldrig blevet gode venner med den. Den synes jeg er meget teknisk svær. Det er jo et flot nummer. Men det er jo rart at have nogen allerede nu, man kan sætte på næste års juleliste. Se frem til. Lad os se, hvad der kommer her rundt i mappen. Nu er vi nede ved hvad? Ved K. Der var ingen med K. Så oplader vi videre her. Der var den her julesang, som jeg har lært at spille af Anna over fra Canada, som jeg har lavet en duet med online. Den er så fin. Jul, jul, strålende jul. Hej Kjeld, glædelig jul til dig også. Noget med noget tråd. Du mener, det er for, at jeg skal have opgraderet mit... Men lige prøv at se, jeg tror, jeg har en heromme med lidt gang i. Så oplader vi lidt i mappen og tager dem på kryds og tværs. Så er der ingen system i det mere. Hvor blev den af? Det var den her med væg. Den der med, at vi vil rukke og rulle i nisseland. Se om harmonikaen vil spille den i dag. Sådan der. Lad os se, hvad den siger. Thank you.
Så var der lige lidt takskage. Vi rocker og ruller i Nisseland. Hej Lasse, og glædelig vintersolværv til dig. Se, så kører jeg altså lige tilbage heromme til jodderne. For her var den med Julie Angora jo også. Så kunne vi jo lige spille den. Jeg har da godt nok fået sat mit nodestativ langt væk. Sådan der. Ja, jeg ved ikke om det hjælper. Og hue i dagens anledning. Sådan der. Lad os se. Det er jo ikke sådan. Og så sidder den her. Jeg mangler en fodstøtte på min guitarstol. Sådan er det. Det går nok. Lad os se, den siger den her. Han var også så lidt sindig. Han har lige fået lavet det sidste på den sidste julegave, så den var han ved at sætte her. Jeg tror ikke, det er super smart at sætte en julegave ligesom, når jeg sender live her. Så de er gemt godt væk heroppe bag ved bagtæppet. Så det er noget værre. Vi tager lige den her. Thank you.
de fine hjerter og ting, der kommer flyvende herude i siden af skærmen. Det er rigtig hyggeligt at sidde, når man sidder og spiller, og så de lige kommer lidt flyvende. Så lader vi herom. Her var... Det er sådan et par, jeg ved ikke, jeg ved nok, må man godt kalde sange for at være gamle. Det er i hvert fald noget ældre noget. Der er en, der hedder Julesne og Skøjteis, det er en vals. Den har Erik Påske, den sang han. Og så har jeg en her, der hedder Juletræet. Juletræskalop af H.C. Lumby. Hej Sandy, velkommen til og glædelig jul. Og mange tak. Vi tager lige en vals først. Med en kreativ slutning.
sådan er det jo sommetider, når det er, man sidder og spiller. Så gør fingrene noget andet, end det, man lige har planlagt. Så, lad os se. Her var lige en lille sang. Sådan en kunne vi vel godt lige snige ind også. Det er tørfisk. Ja, det er jo sådan set ikke tørfisk. De har lavet den over en sang. Jeg tror, den hedder Christmas Time is Coming, fordi jeg så Nilsemann fra Norge, mener han er. Og han har lavet den originalsproget. Og jeg troede ellers, at tørfisk de selv lige havde klasket en sang sammen. Det havde de ikke helt. Men derfor sådan meget sød og lide alligevel. Juletiden kommer, juletiden kommer, juletiden kommer, stævnen peger hjem. Klokker kimer, utilling stimer, langt fra sommer, juletiden kommer. Ready, go, at gamle julesange, vi har sunget tusind gange, selvom ben er sød og slem, peger stævnen hjem. Juletiden kommer, juletiden kommer, juletiden kommer, og stævnen peger hjem. Skuden gynger, skib og synger, lys i masten er godt med sild i lasten. Vi skal hjem med sild og lovej og fejre julen, som vi plejer. Stikke rysper op og fader dejligt julemad. Juletiden kommer, juletiden kommer, juletiden kommer, og stævnen peger hjem. Ja, juletiden kommer, nu er det endelig jul. Mange tak. Så var den lige der. Lad os så se, hvad vi så mere kommer frem til herover. Hvor vi bladrer, vi bladrer, vi bladrer. Jeg tror, der findes nisser. Kunne vi ikke? Den kan vi da også lige tage. Sådan der. Lad os lige få den også. Ikke noget med at få krummer en gal i halsen, hvis I sidder og spiser. Vi starter forfra. Der er simpelthen ikke andet for. Thank you.
tramper rundt om natten og leger den stille leg. Sådan der. Jeg tror, der findes nisser. Og det gør der da helt bestemt også. Lad os se. Hvad skriver du, Thomas? Fortæl mig, hvor julemanden bor. Ja, den kan vi godt lige finde heromme. Jeg har bare mappen her på en bænk i dag. Eller på en bænk. Lige på en skammel. Der var i hvert fald noget at fortælle mig, hvor julemanden bor. Og så skal der gerne være en side mere. Det var der også. Der var mere til den, og der skal være en til. Tada! Så har vi den her med at fortælle mig, hvor julemanden bor. Lad os se. Lige have lidt flyttet rundt, så vi kan se det hele. Godt så. Så. Den der. Han synes at se, hvor fin jeg er med det selve på. Om nogle år, du skal op og stå. Jeg strækker mig og siger ned ad gæld. Det er alt for tidligt, lille frække flag. Men han vil have historie og julekage bag. For nu er det juleaftens dag. Fortæl mig, hvor julemanden bor. Fortæl mig, hvor nisserne tænden bor. Fortæl mig, om nisserne sjov. Og ingen som altid vil lege af smid. Og min morgennisse er så spændt og glad. Så jeg står op og laver morgenmad. En lille rigtig nisse grønne sukker for at slå. Men hvad skal jeg svare, når han spørger? Hvor tror du julemanden spiser sne? Hvor tror du alle nisserne kan se? Hvor fin var træet, kønnet op med hjerter og med flæ? Ja, det er vist juleaften.
fødselsdag. Fortæl mig, hvor julemanden bor. Fortæl mig, hvor misteltenen går. Fortæl mig om nissernes jul og englene, som altid lever i skjul. Fortæl mig, hvor julemanden bor. Fortæl mig, hvor misteltenen går. Fortæl mig om nissernes jul og englene, som altid vil lege. Sådan der. Og jeg fik vist slet ikke sagt hej til Wenche, men også hej til dig og glædelig jul. Så rykker vi lige den her på plads igen. Der er både... Det er jo sådan der. Min computer, den fik jo noget at spise, den ikke kunne tåle at drikke i går. Jeg ved ikke lige, om den har holdt julefrokost eller hvad. Forløbig status, det er, at den har smidt Windows. Så må jeg jo se, om jeg får den til at sluge en Windows igen. Og ellers så er jeg jo så, man kan sige, man er jo privilegeret i den her teknologiske verden med, at man har en telefon og kan sende live på den. Så musik, det er der. Der er så ikke lige mulighed for at sætte rytmeboks og sådan noget på, men så er jeg jo igen heldig, synes jeg, fordi så har jeg jo en harmonika, der nærmest er et helt orkester i sig selv, fordi den både har bassen og den har knapperen herovre. Så så er bare musik på en anden måde. Prøv at se. Den har vist slet ikke sunget i år. Den her med For længe siden i Bethlehem. Det er den tekst, jeg har til den. Det er en Paul Køller tekst. For længe siden i Bethlehem står der skrevet i en bog. Jesus mødte og fik sig det i stallens mørke krog. Der var sange og fløjte og sklar, hyrderne var mød. Det var jo for første gang, at Jesus han blev Gud. Hos borgerne på marken, der hyrder stjernestød og hørte sang og spil. Nat blev sang og bød og stang, og hørterne var mød. Det var jul for første gang, at Jesus han blev født. Og Josef og Maria vand en nat til Bethlehem. Var der ingen plads til dem. Der var sang og fløjt og sklar, og hyrderne var mød. Det var jul for første gang, da Jesus han blev. Men vi fandt det dog et sted, en stald hos dyrets gang. I krybben lagde de hånd på Marias drengne barn. Der var sang og fløjt og sklar, hyrderne var mød. I var jul for første gang, da Jesus han blev født. Jesus,
Tak skal I have. Og glædelig jul til dig også, Pia. Nej, der er ikke nogen, der laver mad her endnu. Altså, det vil sige, at altså, jeg har gjort det klar, jeg kan gøre klar lige nu. Og så, når jeg er færdig med at sidde og spille her for jer, så skal jeg ud og have lavet klar til rissalamang og skrælde kartofler og sådan nogle ting. Det når nok at blive jul, skal I se. Den plejer at komme helt af sig selv, den der jul. Uanset om, om man... hvad hedder sådan noget? Og man har gjort noget, eller ikke gør noget, den kommer af sig selv. Jamen, ja, og Wenche, også god jul til dig. Så jeg tager lige lidt instrumentalt her. Sanny, du er på forkant. Jamen det er jo ikke noget, der haster sådan en dag her et eller andet sted. Altså det er lidt ligesom, man kan sætte tiden i stå. Det er meget rart som tider. Lad os så se, hvad vi finder rundt her. En rosesøj af skyde. Det er ikke så tosset her. Den er altså et fint nummer. Fint nummer. Det er en smuk sang. Salme, sang. Lad os se, om jeg kan huske den. Thank you.
sådan der. Så bliver der lige lidt helt ro til maden efter alle de her sange. Og velkommen, Henrik. Dejligt, at du nyder musikken til din frokost. Hej Per, glædelig jul til jer også. Lad os se, hvad vi finder. Der er noget i luften. Det kunne jo godt være, der er det. Sådan der. Thomas, du kan da bare sende et billede til Henrik, så har han styr på, om du har styr på det. Det var den nemme løsning. Og ellers så må I jo vente til klokken 4:30, ser det ud til. Et Disney-medley. Jeg mener, det er noget med, at der kommer Disneys juleshow her klokken 16. Er det ikke sådan, det plejer at være? Sådan der. Og tak skal I have. Thank you.
Ja. Ej, og jeg er kommet med i spa. Det var ikke så ringe, Sanny. Det lyder som en god ting. Nå, skal vi ikke lige have en lille sang mere heromme? Min stemme, den vil være med. Vi kunne lige tage den her. Med bjælleklang. Så var det vist heller ikke så længe før, at det er min tur til, at jeg skal ud og lave lidt. Men hvor har det været hyggeligt lige at sidde her sammen med jer og fejre lidt jul. Det er rigtig dejligt. Det er lidt sjovt med det her med at sende live. Fordi jeg der kommer og følger med, og både jeg der er der fast, og jeg der sådan dukker op ind imellem. Det bliver sådan lidt ligesom en familie på en eller anden måde, når man sidder her. Så det er en god måde lige at få sagt rigtig glædelig jul til hinanden på det her, synes jeg. Men nu tager vi lige bjælleklang. Bjælleklang, bjælleklang over vej og sti. Kæmmerne øger vinder ved vores kændingsmelodi. Bjælleklang, bjælleklang gennem mark og skov. Farer vi på kændetur, hvor er det sjovt. Vinteren er så kold, en rode hver minut. Sneen smelter bort. Og så er det hele slut. Der er jorden ved, og kænen den er klar. Så der er altså ingen tid, snoren de gør dig. Bjælleklang, bjælleklang, over vej og sti. Kænen hører vinder ved at spænde smelodi. Bjælleklang, bjælleklang, gennem mark og skov. Farer vi på kænetur, i hvor er det sjovt. Farligt stenkæde, prægtig hæsken. Er den vind, som slæder den ellers største fest. Bjælleklang, bjælleklang over vej og sti. Kæmmerne øger vinder ved at spænde smilodi. Bjælleklang, bjælleklang gennem mark og skov. Farer vi et kændetur, hvor er det sjovt. Jeg har også fået et bud på Driving Home for Christmas. Jeg er begyndt at lave en liste til julesangene til næste år. Så har jeg jo et helt år til at give mig til at lære dem i. Og så var der højt for træs grøntop. Det er et fejl i min opdragelse. Den har jeg ikke i min map. Den plejer jeg at sige for spil. Men hun laver alt muligt andet lige nu. Så hun kommer ikke at spille den. Og så Marius, der siger dejligst musik og sang. Tusind tak, Marius. I aften er det den fra... Thomas, er det den der med kom og fortæl, du kan lide mig. Da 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 da. Det er egentlig det eneste, jeg har med i aften. Hvis det er. At det er. Jeg ved, Sanny, hun er. At Sanny, hun elsker Elvis.
Det er nok også flere af jer, der gør. Her er nemlig sådan den der Blue Christmas. Var det ikke Elvis, der sang den? Marius, du kan spille lidt, når jeg skal høre. Nå, jamen ved du hvad, Marius, du skal bare gå i gang. Man starter bare fra en kant af, så det kommer lige så stille. Det skal du nok få lært, hvis det er. Vi prøver lige den her Blue Christmas. Fint med alle hjerterne og tommelfingrene. Tusind tak. Og nu gik chatten lidt hurtigt. Se her. Jeg så julemanden kysse mor. Den har jeg haft. Nu er jeg lige nødt til lige at stå her, for jeg skal lige se, hvad det var, I skrev her. På loftet sidder nissen. Den har jeg i hvert fald. Den kan jeg godt spille. Og kravler vi lige her om. Hvad er det, den hedder anden? På loftet sidder nissen. Den hedder noget med nissen og rotterne. Kan det passe? H-J-K-L-M. N. Sådan her. Lad os se, om ikke den kommer her over et eller andet sted. Næsten over rotterne, ja. Den var der. Den var endda i to udgaver. Fantastisk. Man er heldig, når man har den sådan. Sådan der. Næsten over rotterne. Den tror jeg også, du spurgte efter en gang, Vinke. Så nu kommer den her. Thank you.
sammen der. Det var nissen og rotterne. Og så skal vi om til dejlig den himmelblå. Den ved jeg også, at jeg har et eller andet sted under det. Den var der. Det er faktisk... I dag er det faktisk 7 år siden, at jeg fik en harmonika igen. Det er lidt vildt at tænke på, at... Ja, det er så 7 år siden, jeg begyndte at spille igen, men det er jo kun 2,5 til april af 3 år, jeg har kørt live. Det er lidt fedt. Det var dejligt, at mine forældre de synes, at nu måtte jeg se at få gang i musikken igen. Og der havde jeg ikke spillet siden. Ja, 2001, der havde jeg mit sidste Substar East job med keyboard og fodbassen. Og solgte det hele, fordi at der skulle jeg have Silke, og hun kom jo til i 2002. Og der boede jeg sammen med John, og han tog også ud og spillede. Og hvis de skulle have 2 forældre, der ikke lige var hjemmebørnene, det synes jeg ikke. Så det blev sådan, at der valgte jeg at holde pause og sælge alle mine ting. Og så havde jeg en guitar, jeg tog med, når jeg var på rundt i børnehaver og var vikar og sådan nogle ting. Og så havde jeg egentlig ikke... Jeg havde ikke planer om, at jeg skulle til at spille igen. Og jeg havde slet ikke planer om, at jeg skulle spille offentligt igen. Men det endte det så med. Så det er jo godt nok. Og nu har jeg så en masse søde folk som jeg, der følger med og ser, hvad det er, at jeg finder på. Og lige nu, der er der sådan en computer, der er stået af. Og I følger med på telefonen. Tusind tak for det. Det er rigtig dejligt. Ja, selvfølgelig synger Thomas med. Thomas, du skal være kor. Jeg skal have dig. Og nu, hvis I kommer til huskoncert den 11. februar, så må Thomas, han du må så... Men jamen, så er I jo som regel kor, alle jer, der sidder her. Det er så hyggeligt. ST. Det var fordi, jeg vil finde den sidste for nu. Jeg vil finde til julebal i Nisseland, og den vil jeg slutte af med. Og sige rigtig glædelig jul til alle sammen. Sådan her igen. Det der musik der, det holder jo ikke pause her i huset. Så i morgen kl. 14, der er jeg her med en omgang kaffemik. For selvfølgelig er der kaffemik, selvom at der er jul. Og det er søndag. Så i morgen kl. 14, her på Facebook. Og hvis I kender nogen, der plejer at være på YouTube, så må I gerne lige sige til dem, at...
YouTube er midlertidigt ude af drift, indtil at jeg får en computer til at køre igen, så jeg kan køre på begge kanaler. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Pyt også med det. Det er jul. Sikke mange klokken slår, trætten slag, tiden går. Efter en gang min lille ven, hvor vi nu skal hen. Til juleball i Nisseland. På med vand, så suser vi afsted. Nej, vent nu lidt, du sjove lille nissemand. Elefanten, den må jeg da have med. På alle veje, du strømmer en glade nisseflok. Jeg tror ikke, jeg drømmer. Nej, vi er rigtig nok. I nat, du skal til julefald. Her er risen grød på fad, der er spist dejlig mad. Tag en smørplad på din ske, røs med julesne. Til julebal, til julebal i Nisseland. Vil du minde, nu danser dit ballet. Jeg laver vores bjæt, så godt som nogen nisse kan. Hvis jeg vil, så fløj jeg lige så lidt. Vi danser hele natten og laver vold om mig. Vi blæser på katten, så render den sin vej. Spil op musik til jule, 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 mink. Nisse ulen, den passer en prik. Her er nogen, der ikke vil tro, der er nisser til. Hør, hvad jeg fortæller dem, når jeg kommer hjem. I nat var jeg til juleball i Nisseland. Og vi lavede en masse nisseskæg. Jeg er så flot og kongeslot i Nisseland. Jeg har travlt. En mil på vej til væk, næste venner har jeg, en pisse med. I morgen så tager jeg, måske afsted igen. Til julebal, til julebal, jeg er fin, min næste gav min selv. Til julebal, til julebal, jeg er fin, min næste. Tusind tak for nu. Rigtig god jul til jer alle sammen. Og så er jeg her igen i morgen, første juledag, kl. 14, med en omgang kaffe. Ha' det godt.